Mine damer og herrer, det er ved at være tid. Velkommen til Danish Fight Night. Vi ligger ud med en opvisningskamp. Det er letvægt. Det er 3 gange 2 minutter. Lad os se, om de kommer til at gå distancen. Mine damer og herrer, i det røde hjørne skal det være med stor fornøjelse at kunne præsentere Michael Sørberg! Let's get ready to rumble! Og vundet en. Han fighter i det blående fra Herlev BK. Han har vundet 6 kampe. Han har fightet 6 kampe. Vundet 5. Han er dansk begyndermester, mine damer og herrer. Så kom nu, Morten
Ringen fri, sekundanterne ud. Anden omgang. Ringen fri, sekundanterne ud. Tredje sidste omgang. Thank you.
Throw your diamonds in the sky if you feel the vibe. The rock is still alive every time I rhyme. Forever, ever, forever, ever. Mine damer og herrer, da det er en opvisningskamp, så kan vi ikke erklære nogen vinder. Så jeg vil gerne give jer om at give den stor op til Michael Sederik og Mandy Lurie. Vi er tilbage med næste fight inden for et par minutter, stort set. Skål, vi ses lige om lidt.